God dag igen, og velkommen til Monko TV. Jeg er John Olsen, dansk YouTuber, og det her er simpelthen del 52 af min videoserie Leo Vegas spilautomater, hvor jeg prøver at spille på alle 510 spilautomater. Vi er nået til Red Riding Hood, og jeg har tjekket, at bonuspengene kan bruges. Men jeg har spillet mange timer. Jeg har spillet næsten 24 timer i træk. Jeg har lavet de her 62 dele her. Jeg har dog sovet og spist mad og alt muligt. Men det er en 2 kroner. Og jeg har spillet kort på den her. For kontanter for sjov skyld. Yes. Fairy Tale Legends Red Riding Hood Sticky Wild Wristbands Wild. Yes, det er Wilds. Wild symboler dukker op på hjul 2, 3 og 4 i hovedspillet og på alle hjul under free spins. To eller flere Wild symboler dukker op på hjul i hovedspillet, virker som Sticky Wilds. Og til så får to. Jeg ved ikke om de skal være ved siden af hinanden. Det finder vi ud af. Tilfældig futures. De tre tilfældige futures er Fairy Magical Spin, Fairy Surprise, Fairy Wild Spin. Man kan også pause videoen, og man kan lige læse det selv, hvis man er træt af at høre på min stemme. Fairy Magic Spin. I denne tilfældige future dukker en klynge på 5-9 middelgevinst symboler. Undtagen spillelokonsymbolet op som overlæggende. Ja, jeg forstår ikke altid meget af det, jeg læser. Så er der Fairy Surprise. Den tilfældige future Fairy Surprise aktiveres tilfældigt, hvis ingen gevinst er vundet i hovedspillet. Et symbol bliver valgt tilfældigt fra medium gevinst. Der er sådan lidt ekstra. Så er der et Fairy Wildspin. Og så er der tre bonus, skal simpelthen have de tre kister, tre bonus symboler på hjul 1, 3 og 5 i hovedspillet, aktiverer en af bonus futurene. De tre bonus future er Beware of the Wolf bonus, free spins og coin, der er altså mønter, free spins eller noget Beware of the Wolves. Yes, Beware of the Wolf bonus. Det er nok ligesom den der Hansel og Grete, ligesom et kagehus, hvor man skal klikke på nogle ting. Når Beware the Wolf bonus aktiveres, tildeles spilleren et bonusgame, der ligner et brætspil. Spil omfatter pladser, wincoin, dobbelt, alt muligt. Yes. Spilleren drejer en mølle ved at klikke på skilskærmen og rykke rundt på et bræt. Yes. Så er der free spins, og vi kan vinde nogle mønter. Det her, de høje gevinster, de kalder dem mellemstore. Det er denne her. Og så har vi de lave gevinster, bogstaverne. 20 linjer. Og det er 10 øre per mønt, eller per linje. Yes. Lad os prøve det. Det er altså 200 kroner. Ja, 100 spins, 200, det 2 kroner, det 200, lad os bare, jeg vil sætte mig tilbage, så kigge lidt. Jeg vil være træt. Skål, jeg har noget cola. Vi har vundet 3 kroner. Og vi startede med 506 kroner. Jeg sidder mig for godt til ret, fordi jeg har ikke tænkt mig at lade den der æde alle mine penge der. Det kan man altså godt glemme der. Så 50 spins, det er 100 kroner. Altså lige nu giver den bare ingenting. Kun 5 spins.
Det er en hurtig slot. Den spinder meget hurtigt, og det gør de alle sammen. Der var lidt der. Ja, jeg har tabt 30 kroner, så det gør også klart gå hurtigt. 20 spin, det er 40 kroner. Og 20 spin, det ved jeg ikke, hvor meget det er. 2 minutter eller sådan noget. Nej, det er ikke halvandet minut, halvandet minut. Så det går hurtigt. Men jeg går også hurtigt den anden vej. Yes, 40 spins. Ja, vi lavede 50 spins på den her. Det er så også 100 kroner. Uha, så skete der endelig noget, men vi er altså 50 kroner nede. Det var simpelthen det, vi skulle prøve på Rare of the Wolves. Altså selvom jeg vinder 50 nu, så... Oh nej. Jeg skal dreje på et eller andet her. Jeg ved ikke rigtigt, at man kan styre den. Jeg tror bare, at den sådan brænder selv rundt. Yes, nu runder den 50. Jeg ved ikke, hvor lang tid vi kan fortsætte. Man kan rykke den rundt. Det, vi vinder 66 kroner, 70, og jeg synes, vi skulle stoppe bagefter med et lille overskud, enten med og anden penge. Jeg tænker på 20 gange her. Okay. Det så jeg slet ikke den ulv der. Så det vidste jeg ikke, at man skulle selvfølgelig ikke tage den vej, hvor der er en ulv. Fortsæt 116 kroner. Yes. Jeg har simpelthen taget 50 spin, hvor startede vi med 506 kroner. Og vi er oppe på 560. Ved du hvad, jeg har fornemmelse af, at den der er lynhurt. Den vil bare æde mine penge. Ved du hvad, jeg synes bare, vi skal... 50 spin er altså også 100 kroner.
Jeg har brugt 100 kroner på den her, og nu er jeg heldig at vinde, jeg ved ikke hvor meget jeg vandt der. Næsten 100 kroner i det der spil, det gør jeg nok ikke igen. Det tror jeg ikke jeg gør, jeg rammer ikke lige det der spil igen og vinder 119 kroner, så jeg tror jeg så bare siger 561. Det er simpelthen så svært at få et overskud. Så siger 161,20. Må simpelthen tage et lille over, når du har et overskud en gang imellem, så bliver du simpelthen nødt til at tage det med. Så nogle videoer bliver altså lidt kortere end andre. Fordi jeg skal altså også videre og til næste slot. Og jeg kan ikke bare blive ved med at vinde tab. Så ja, så løber jeg tør for penge. Yes, det var Red Riding Hood. Og havde en overskud på 55. Vi siger tak for det, og vi går simpelthen videre til det næste her. Og cuts.